Tror du, at håndtag er faktisk så for det her er altså set. Nogen på sådan et miniatyrbillede. Hvor der står de der slim. Mm. Der er også mange, der laver slim uden lige. Er det? Is og kok, ja. Det er noget, Nadia har lavet, ikke? Nadia, kan du lige hive stolen ud, så kan jeg mase ved siden af mig. Ja. Det gør ikke noget. Så kan du se ved siden af mor. Så kan du bedre snakke på videoen, Malte, ikke? Er det det, du fik? Is og kok. Hvad laver du, Thomas? Du er altså ikke i gang med en slim-video igen? Nadia. Nu har vi været her i 2-3 timer snart, og Thomas er stadigvæk i gang. Ja. Jamen, jeg tror, han spiser ikke engang, hvis han skulle lige pille ved sit slim. Ja. Skat, du er vand børnene med det slim, du har. Ja, det er jo fordi, prøv at se, det er jo ikke, det er jo et klistret helveste. Han kan ikke lade være. Han elsker det. Se, jeg kunne godt tænke mig, at kommer herned. Ikke var så klistret. Nå, må vi se, Nadia. Hun har lige puttet en isfinger. Ej, det er altså blevet helt perfekt. Og det er to farver. Helt perfekt slim. Åh, nej, en isfinger, men jeg ved ikke. Skal du træde i det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror altså, Nadia vandt. Selvom nogen siger Thomas. Ja. Men så bliver Thomas glad. Men det er nok, fordi jeg synes, det er lidt synd for dig, skat. Ja, det er også lidt synd. At du har prøvet så lang tid. Men der var også en, du skrev, du har puttet for meget bagpulver i, ikke? Der er ikke bagpulver i det her. Der er ikke noget bagpulver i? Nå. Ikke det her. Okay, nu vil jeg altså smage min is med kokjo sammen med malepigen. Hvordan smager det, skat? Nadia, hvad skulle der mere have været på? Flødeskum? Nej, Nadia, du hoster lige ned til. Nej, det er vanilje, så putter man kokke på. Men så vidste jeg ikke lige, at Holly havde spist resten af flødeskum i går. Men så flødeskum på, og så lige lidt krømmel på. Nå, ja. Jeg kan ikke drikke mere. Det er okay, jeg har allerede drikket det hele. Og så er det helt tæt. Ej, smager det godt, Sofia. Ja. Jeg har drikket det hele. Og der er vi her lige på. Det er en god dessert, Nadia. Ja. Hvordan smager det, Malle? Jeg kan godt få det. Det smager godt. Kan du ikke også smage? Det skal nok smage. Skal du have mere, Malle? Du er ikke ked af det mere, Malle? Det var godt. Så går jeg lige i fryseren her. Har du drukket dit, Holly? Thomas skulle have vasket hænder med det slim der. Hvad gider du, Henning, kan køre? Skal det, alt det rene med is, jeg har brugt. Jeg har lavet så mange. Der er det her til mig. Nej, jeg har brugt det af. Nu skal vi have brugt hele vaniljeisen, fordi der var, jeg skulle lave 6 desserter. Vil du have det her? Nej, jeg har brugt det af. Der er ikke mere. Du kan være det i dag, skal. Det her, det smager altså også godt. Ja, og så kom du ind til mor igen, ikke? Kom jeg ind til dig, og så gik vi sammen, og så fik jeg med en masse af kærlighed, ikke? Hvad skal du med den, Holly? Sofia, skulle du have mere? Du er jo. Jeg vil have mere is. Hej Nadia, den dessert, de bliver bare ved. Der er ikke mayonnaise. Er det dig, Mies? Nej, det smager nok også godt ud af kakao. Jeg kommer. Se, det blev helt... Holly, skal du selv hælde op, men jeg skal se, hvad Holly laver. Holly, du får også lov til mange ting. Åh, oh, det er en god dejmis, du fik der. Wow, hvor er det så stort, skat. Man skulle næsten have sagt, at sugerøren er til, det kunne også have været lækkert. Ja, det kan være. Det er. Er den god, Holly? Ja, det er okay, bare. Ej, nogle forkælede børn i dag, hva'? Ej, nu er jeg på den samme, som det skal. Nej, så har vi lavet slim i dag, og fået pizza og dessert, og... Mor, den har lige skrevet, og nu skal jeg have det. Mere kakao, ja. Det er de samme farver. Ja. Prøv at sælge reklame på kokjobrind. Ja. Jeg håber på sponsorat. Send mere kokjo. Ja. Men Sofia, du har jo spist din is. Ja. Vil du gerne have mors is? Nej. Vil du have mere? Ja. Vil du gerne have mors is? Nej. Du må godt få min is. Vil du gerne have? Så kom her, det er det her, skat. Jeg kan se, om jeg har noget med is. Nej, det er okay. Kom her. Jeg har spist masser af flødekaramel, så Sofia må godt få min is. Skal du også lov, at du drikker det til surrende is, skat? Har du slags smagt?
Nej, men jeg smager lige lidt. Må jeg smage lidt? Nej, så smager jeg mas. Hvor jeg laver en lille til dig. Nej, det er fint. Jeg har bare rødt det, rundt, så det er blevet blandet sammen. Det er bare roligt, jeg har ikke spyttet inden. Nej. Jeg har ikke lyst til at hoppe. Jeg har også... Ej, Nadia, når alle sidder ned. Nå, Nadia. Du fodrer bare alle mennesker i det hus. Det er altid værste med det der. Nadia, du er vores madmor. Det skal lige... Det skal lige... Men jeg tror bare, at sådan er sådan der, efter hvis vi spiser brænd, kan få lov til Men Nadia, det må du godt være sød på det min, hvis du gider. Kan jeg godt, ja. Fordi der er jo lidt kakao i den, så kunne man jo bare putte lidt af det i. I dag må jeg nemlig godt få slik. Det er min eneste dag på hele ugen, jeg må få slik. Okay, så det er jo heldigt, at vi skal ud til Nadia i dag, ikke? Så jeg rigtig kan smose mig. Så det er sødt af Nadia. Hold da op, mand! Jeg har ikke den skal. Nu tror jeg altså gerne, at din far vil have lidt kærlighed, Malle. Mor har fået så meget kærlighed i dag. Og jeg kunne mærke på far, at han sagde, at nu vil han altså gerne snart have kærlighed. Ej, Brian. Hvor meget is vil du have? Bare en lille smule. Brian. Det kan du simpelthen sætte for dig. Du vil hele tiden have. Det er tredje gang, du vil have. Tak. Nu skal du også sætte dig ned, Nadia. Det ved jeg godt. Brian, du må slappe af med alt det is. Kom, Nadia, sæt dig ned. Du har en god kæreste, hva'? Der giver dig meget god mad og dessert hver dag. Ja, det er dejligt, ja. Skal det blive? Det er helt hårdt, det her. Nej, det skal du ikke have. Nej. Ej. Jeg er ikke sulten. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Nå. Hvad som er din... Er du ved at lære til Nadia? Ja. Nej. Skal jeg ikke have kæve til nu? Nej. Er du sikker, skal jeg? Jeg er helt sikker. Okay. Er du bombe sikker? Bombe. Er det fars pige? Og mors pige. Og Brian pige. Er du også Holly? Ja. Det er jo Nadia, er du sikker med det is? Jeg er helt sikker. Det er noget af en kaloriebombe, det der. Er det rigtigt? Der er jo ikke flødeskum i. Jamen, der er is og kold. Ja, det er nok rigtigt. Men jeg må godt i dag. Ja. Kun i dag. Det gør det ikke helt ugen. Nej, jeg skal sige, at pigerne laver det lige nær, så de render rundt med parrykker på. Har de parrykker? Nej, hvad laver I herinde? Ej, Holly. Hvordan er det ser ud? Holly, må jeg se dig? Jeg kunne slet ikke kæmpe. Jeg tror altså ikke, I skal hoppe i sofaen, Sofia, vel? Ej, Holly, du ser... Okay, jeg tænder altså lige lidt lys. Sofia og Holly, I skal nok ikke hoppe i sofaen, vel? Det er godt, I hygger jer. Nej. Yes. Sofia, ikke hoppe i sofaen, vel? Holly, må jeg se.